Velkommen til Albatros' unikke rejse, Borte med blæsten. Vi starter i Atlanta, fortsætter til Chattanooga, Lynchburg, Nashville, Memphis, Baton Rouge, New Orleans, Montgomery og slutter cirklen i Atlanta. Vi besøger Chattanooga og det berømte Choo Choo og fortsætter til Lynchburg, som ligger kort fra Jack Daniels destilleriet. Får en rundtur i destilleriet. Og fortsætter til Nashville, hjemsted for country og western musikken. Der hvor jeg står og holder min hånd. Om aftenen nyder vi musik i verdensklasse på byens barer. Vi tager nu til Memphis, Elvis hjemby. Og selvfølgelig skal vi se Elvis hus Graceland og hans grav. Vi besøger også Lorraine Motel, stedet hvor Martin Luther King blev skudt. Og Sun Studio, hvor Elvis startede sin karriere. Andre store musikere som Johnny Cash og B.B. King har også sunget her. Memphis byder også på spillesteder i verdensklasse, især bluesbarerne. Vi kører videre af Natchez Trace Trail, som oprindeligt var grundlagt af Natchez-indianerne, og besøger plantager, som vi kender dem fra Hollywood-film. Fortsætter mod New Orleans og sejler i sumpområder på udkig efter skildpadder og alligatorer. Og når vi rammer The Big Easy, tager vi på byrundtur. Spiser en lækker brunch. Og sejler med traditionel juledamper på den berømte Mississippi-flod. Vi runder New Orleans af med en aften i jazzens tegn. Og på vej mod Atlanta kører vi forbi Montgomery, hvor vi har mulighed for at gøre rigtig gode shoppingkup. Vi ser en plantagebolig i den stil, som Margaret Mitchell beskriver i sin bog Borte med blæsten. Tilbage i Atlanta besøger vi CNN og siger tak for denne gang. Læs mere om Borte med blæsten på albatrostravel.dk.